I dag, der har vi besøg af repræsentanter fra Sydenergi. Og det er Trine. Og så har vi Torben Horn, som sidder i bestyrelsen fra Sydenergi. Og det hele her, det startede med, at vi blev kontaktet af Torben Horn og spurgte ad, om vi var nogen, der havde lyst til at prøve at tegne nogle fiberkunder ud i landområder her omkring Ansager. Og der startede vi så herude vest for Ansager og tog det område først, og så tog vi syd for Ansager og lidt øst for Ansager. Og så til sidst, så det gik jo så godt med at tegne fiberkunder, så spurgte jeg, jamen har I ikke lyst til at tegne alt øst for Ansager helt ind til Billund Kommune? Og det gjorde vi så her, og det foregik i forårsmåneder og sommerferie. Så, og det er så der, vi har samlet en del penge ind, og de går så her til foreningerne her i Ansager. Og der har vi så, det er Lisbeth Sten Mortensen og Ingolf Knudsen, og så mig selv. Og vi har så prøvet at dele sol og vind i. Og det er blevet til en hel del penge, og det vil Trine fra Syrien så lige vise jer, hvor stor checken er blevet. Tak. Med 2.000.
gå til en hjertestarter ude ved Kvie Sø, og de får 10.000. Så har vi Skål og Lansagerhallen, og det er Bent, der får lov til at sætte en hjertestarter op herop, og de får også 10.000. Det er kun i